Hej, det her er Andreas og Signe fra 1.k, og vi skal snakke lidt om blodtyper og genetikken bag. Ja, jeg vil starte med at fortælle lidt om AP0-systemet, som er den oversigt her. Og hvis man kan se, så hvis man er blodtype A, så er man altså genotype AA eller A0, og man bærer antigenet A og antistoffet B, og så kan man modtage fra A eller 0. Men man kan give til A og AB. Det samme gælder egentlig for B, bare lige med B, og der er man blodtype, hvis man er blodtype B, så er du genotype BB eller B0. Du har antigenet B og antistoffet A. Du kan modtage fra B og 0, og så kan du give til B og AB. Det ændrer sig dog lidt, hvis du er blodtype AB. Der har du så genotypen AB. Du har 2 antigener, både A og B, og så har du ingen antistoffer. Du er til gengæld en universal modtager. Du kan altså modtage fra alle, og du kan give til A, B og AB. Når du så er blodtype 0, så har du genotypen 00. Du har ingen antigener, men du har antistoffet A og B. Du kan kun modtage fra 0, men du er til gengæld universal donor. Du kan altså give til alle. For så at gå videre til rhesussystemet, så hvis vi starter her i rhesus positiv. For at være rhesus positiv, så skal du bære mindst et dominant gen, altså store D. Som ses her, så er du genotype DD, store D eller store D lille d. Du har antigenet store D, og så har du ingen antistoffer. Du kan tåle fra rhesus positiv og rhesus negativ, og så kan du kun give til rhesus positiv. Hvis vi så går over i rhesus negativ, så for at være rhesus negativ, så skal begge gener være de recessive gener, altså lille d. Det er så din genotype. Du har ingen antigener, men dit antistof det er store D. Og så kan du tåle fra rhesus negativ, og du kan give til rhesus positiv og rhesus negativ. Og for lige at give et eksempel på en genotype, så her vi har valgt at lave et eksempel, hvor der er en, der hedder Camilla, der har genotypen 00, og en, der hedder Søren, der har genotypen BB. Camilla har genotypen 00, hvilket betyder, at hun er universal donor, og altså kan donere blod til alle, da 0 ikke har nogen antigener. Søren har genotypen BB. Han kan altså godt modtage blod fra Camilla, men ikke selv donere til Camilla, da han har antigenet B, og Camilla har antistoffet A og B. Hvis Søren så donerede blod til Camilla, vil der ske en blodsammenklumpning. Dette kaldes også en agglutination. Derfor er det vigtigt at kende sin blodtype. Ja, og vi har så Signes blodtype her, og vi havde taget noget af hendes blod og puttet det på det her Eldon-kort, som vi ser herhenne. Og Signe har blodtypen 0 rhesus positiv, og det kan vi se, fordi at her i anti-A, der reagerer hun ikke, og hun reagerer heller ikke i anti-B. Det kan vi så konkludere, at hun er 0. Og så her, man kan se, at hun er positiv, fordi at i anti-D, der sker en reaktion. Derfor kan vi konkludere, at hun er 0 rhesus positiv. Og herover så ser vi så 2 eksempler, som der kunne være Signes forældre. Og de har det til fælles, at de begge to har noget 0-0, og derfor kan det så være. Ja, og så kan man se her klassefordelingen i forhold til Danmarks. Der kan man se, at der er en procentafvigelse, som vi ser i undersøgelsen, og den kommer af, at vi ikke er så mange i forhold til hele Danmarks befolkning. Men det er i forhold til, at vi har så lidt der testet, så ligner den meget. Der er kun lidt store udfald herover og her. Ellers så passer undersøgelsen meget godt med Danmarks.